Jeg hedder Morten. Jeg er 23 år. Jeg er det, der hedder international forbundsdommer i badminton Danmark. Jeg tror ikke, der er så mange på lige på 23, der måske er forbundsdommer. Jeg synes, det er lidt fedt. Det gør mig da nok lidt stolt egentlig at kunne sige, at man alligevel er den yngste, der har åbnet for eksempel at sidde til Danmark Open. Da jeg blev 16, som man skal være for at blive dommer, så tænkte jeg, det vil jeg egentlig godt prøve af. Jeg synes, det virkede spændende at prøve det, for at komme ind i sporten på en anden måde, end det med at være spiller. Og så fangede det mig bare. Fed oplevelse at komme ud og opleve badminton rundt omkring forskellige steder. Det er fedt at få lov til at sidde og være med i kampen, og have en indflydelse på kampen egentlig, og sørge for, at det forløber fair for alle sammen. Når man så er begyndt at rejse rundt, så møder man forskellige dommer rundt omkring. Der er et kæmpe fællesskab blandt alle sammen. Det er som en anden lille familie, kan man godt sige. Et utroligt godt fællesskab, man har. Målsætningen for den helt lange fremtid, det er nok at blive bitter løftdommer, så man bliver blandt de bedste og komme ud til de allerstørste turneringer.